Bygningerne er uskadte, og det er, fortæller brandfolk på stedet, papirlader, som der er antændt. De er i gang med at slukke, og der bliver hentet vand ind. Duften af det brændende papir mærkes langt bort. Der bliver slukket ind i plantagen, fordi der flyver med gnister op i stor højde. Hvad kan man tælle herfra? 1, 2, 3, 4, 5 brandfolk. Der er 3 strålerøjer, 4 strålerøjer på. Det er store baller af papir. Det er voldsomt. Det brænder voldsomt. Jeg filmer. Ja. Vand. Jeg har lige været i bad. Der er godt nok ild i det, hva'? Ja, men det er kontrolleret nu. Ja, det er godt så. Så nu kommer de over, så tager vi hjem her over unge vand. Jo. Ja, så nu holder de styr på det her over, og dem der, de laver en kontrolleret nedbrænding. Ja, sådan skal det være. Ja. Hvor kommer mandskabet fra? Ja, men huha, vi kommer næsten, vi kommer på Ølgod. Nå, I er fra Ølgod? Ja, og der er fra Hvide Sande, og der er fra Gjern, Tarm og Sønder Fælding i hvert fald. Det er det, jeg ved. Hvad kommer beredskabet også? Det tør jeg ikke svare dig på. Nej, det har jeg heldigvis ikke på. Nej, det ved indsatslederen så. Ja, det tror jeg, han gør. Ja. Det er det håb for. Jo, ja, det lugter godt det her. Det kan man mærke i tøjet, når man kommer hjem. Ja, ja. Vi står hjemme i bad nu. Og så det brænder. Det flyver i luften. Og gnister. Eller hvad kalder man det?